hver gang jeg tager skade i Minecraft, bliver det en lille smule mere realistisk. Og til sidst, ja, så crasher min computer måske. Vi har lige udgivet helt ny bamse i vores shop, men du skal skynde dig rigtig meget, inden der ikke er flere tilbage. Der er link i beskrivelsen. Hvad er det her? Hvad er det, en bi? Det ligner en kylling, der flyver. Hvad sker der her? Alt er en blok. Det er et stykke dirt, det her. Vent, dirt ligner træ. Ret meget. Jeg kan ikke engang se, om jeg er i gang med at ødelægge noget træ. Nej, det er det dumt. Hvad er det her? Er det en form for blomst, eller hvad? Dandelion, det er en blomst. Værsgo, min elskede, jeg giver dig den her papirskugle. Jeg ved ikke, om jeg faktisk gerne vil nu tage skade, fordi så kan det være, at vi kommer videre. Vent, var det en bue, den havde? Den har bare sådan et stykke pap. Okay, jeg tænker, vi bliver... Hvad er det her? Er det min crafting til? Okay, hvad er det her for en form for Minecraft? Vent, var det en stik? Det er en stik! Det er den samme ting, som ham der, han skyder med. Undskyld, for. Du har ikke noget hoved. Det gør mig ondt. Hvis jeg så gør sådan her, og sådan her, så får jeg en pickaxe. Det kan vi jo alle sammen se. Det her, det er jo en pickaxe. Vi kan jo alle sammen godt se forskel på en wood pickaxe og en stone pickaxe. Det kan I tydeligt se, ikke? Vi skal også til at ned i en cave. What? Okay, vi er nede. Hvad er det her? What? Er det seriøst en tree? Nej, en zombie, det der. Angot. Nej, vi tog skade. Men så bliver det mere realistisk. Sådan der. Okay, nu er vi faktisk... Prøv lige at overveje det her. Men det ser faktisk meget fedt ud. Men prøv at se, jeg kan se mig selv. Nej, hvor vildt. Og min ting ser også faktisk ret fed ud her. Min økse er der. Okay, det er allerede begyndt at blive lidt realistisk. Og skelettet, prøv at se det her skelet. Men der har været jern her. Jeg har gået igennem de her caves uden at se jernet, fordi det hele var bare en blok. Det ligner mere en stik, det der. Det synes jeg, det kan jeg faktisk godt lide. Og nu har vi fået nogle torches, og jeg tænker egentlig bare, at vi skal lyse lidt op her, for vi skal ikke tage mere skade lige i øjeblikket. Vi har fået 8 jern nu, og de ser også ret fede ud, så lad os bare lave en chestplate. Tænker jeg godt, vi kan. Så lad os gøre sådan her. Whoop. Chestplate, kan man se det? Man kan se det! Halløj! Og så kan man også sige, at vi har maden i den anden hånd. Njom, njom! Vi fik et stykke flint. Vi fik et flint og et jern. Det ligner en lighter! Vent, er det ved at blive nat udenfor? Det er ved at blive nat udenfor! Vi laver en seng, og så ligger vi os til at sove. Please, ikke nogen monstre, når jeg kommer herop. Hallo? Det er blomsterne! Vent, det her ser helt anderledes ud end før! Jeg kan faktisk meget bedre lide sådan her. Kom on, din dum gris! Blomsterne ser faktisk fede ud i det her. Der er et skelet! Nej, det er dernede, det gemte sig. Men hvordan driver vi det der? Hvordan driver vi den der? Nej, skelet, du skal ikke skyde på mig. Hvordan får vi helt seriøst dræbt den der? Jeg har et jern, Et skjold. Det er så fedt ud, det skjold. Ja, kan se her. Hvad? Jeg kan ikke engang se den, Der. Det brænder. Okay, det her er tæt på. Men det er faktisk meget realistisk, når man blokerer med et skjold, så kan man jo ikke rigtig selv se ud over skjoldet. Det er et rune portal. Ja, vi kan næsten komme til Nether nu så. Please, der er et eller andet godt her, vi skal ikke tage skade. Protection 4, og det her, alt det her ser fedt ud. Selvfølgelig er det eneste, vi har lavet en chestplate, og så får vi selvfølgelig kun en chestplate. Nej! Jeg overså den her! Vi skal skifte. Sådan der. Nu er vi simpelthen kommet ind i den nye, eller næste realisme stadie. Og det er faktisk virkelig realistisk. Nu fjerner jeg alle dem her. Nej, jeg skal ikke lige pludselig dø. Det er Iron Nuggets, det vidste jeg faktisk ikke. Vent, hvad er det her? Hvad er det der? Hallo? Hvad er du for en fisk? Det ligner en ond fisk, den der. Det ligner en fisk, der er efter mig. Hvad er det her for nogle mærkelige ting? Er det en rigtig blæksprutter der? Det ser klamt ud. Hvad er det for en kylling? Hallo? Er du bare en normal kylling, eller hvad sker der? Nej, det ser sjovt ud. Nå, en babykylling. Okay, men jeg dræber ikke babyen. Men jeg ved ikke, om I kan høre det, men der er faktisk også kommet nye lyde ind. Der er sådan nogle fuglelyde og alt muligt. Men blomsterne er altså også fede her. Det er næsten sådan en referenceramme. Vi kigger altid lige på blomsterne. Er de fede? Så er det fedt, men jeg skal have ødelagt den der. Og så skal vi også bare lige have den der guldblok. Please, jeg får den. What? Okay, det var meget risky at gøre det lige over en lavapøl. Så er der spand, så er der hjelm. Vent. Hvad er det her for noget? Det er en ko. Det er seriøst en ko. Nej, er den sur? Jeg troede, den var sur. Jeg er mega bange for, at alle ting er sure her, men den ser ikke sur ud. Nej, de er klamme. De er klamme. Edderkopper er klamme. Jeg hader edderkopper, og de er klamme i den her version. Så er det ved at være tid. Whoop med den der, og whoop med den der. Og med det, der engang var en mega sej lighter, og nu bare en normal flinten steel. Og så er det ind i Nether. Okay, hvad sker der her? Det ser meget normalt ud. Hvis der er en måde, man hurtigt tager skade på, så er det at være i Nether. Det er jeg bare vildt glad for. Hej med jer. Nej, den har en crossbow. Nope. Og så er der dem der. Nope. Nej, tager man skade for det der? Det gør man. Jeg tog 0 skade, men min karakter tog skade. Et fortress. Ja tak. Det har været så svært at gå rundt i Nether uden at tage fall damage. Og vi er inde. Jeg har det på fornemmelsen, at jeg ikke overlever længe inde i Nether. Eller i hvert fald ikke med den samme. Okay, der er folk der allerede. Jamen jeg, folkens. Hvis jeg bare lige slår på dig. Og så dø. Du er tæt på. Og så ham der. Kom nu. Nej, der er mange. Nej. Hvorfor følger han efter mig?
leg. Nej, de er sådan bag mig, de er sådan bag mig. Han er også bag mig, ham der. Han er også bag mig. De er bag mig over foran mig. De er bag mig over foran mig. Det er jo umuligt at klare det her. Altså, hvad tror jeg, hvad spiller jeg på en eller anden form for hardcore, hvor man ikke må tage noget som helst skade? Jamen, det er super fedt, de spawner bag mig også. Det er rigtig dejligt. Det er dejligt, hvor mange. Jeg har 4 blaze rocks allerede, og jeg har taget 0 skade. Jeg er lidt stolt af mig selv lige nu. Det vil jeg faktisk gerne være ærlig at sige. Jeg kan godt lide, jeg synes, det er det sejt. Det skal jeg dog ikke sige for hurtigt, fordi så dør jeg. Man kan ikke se, at jeg blokerer. Nej, nej, hvor kom det fra? Nej, jeg tog skade. Okay, jeg har blokket mig inde her, fordi det blev simpelthen alt for laggy. Nej, halløj. Nope. Okay, vent, det lagger sindssygt meget lige nu, som I kan se her. Det er vildt sindssyge shader packs, jeg har på lige nu, og alt muligt. Det hele er 3D, og jeg har nu skaffet mig 7 styks, og jeg lagger rigtig meget. Lad os komme op til overfladen. Oh, vent, det lagger næsten ikke herinde. Det lagger i hvert fald ikke lige så meget. Prøv lige at se det her. Er det her normalt Minecraft? Hallo? Hvordan? Wow, what? Prøv at se, hvordan jeg ser ud i mit armor. Og så prøv lige at se alt det her. Er det her virkelig obsidian? Hvorfor ser det så vildt ud? Lad os lige bruge den her guldblok, jeg har fået. What? Er det en guldblok? Okay, vandet er jo også bare ultra realistisk. Meningen var lidt, at jeg skulle i Nether for at få resten af de her ender pearls, for jeg har ikke nogen ender pearls. Men det kan jeg ikke, for det lagger simpelthen for meget i Nether. Prøv lige at se den her ørken. Er det her virkelig rigtig sand? Det ser jo sindssygt ud. Hej, brormand. Wow, så i lignes øjne. Det ser som den stiger i sjælen på mig. Er det Hero Brian som villager? Det skal ikke være en del af det der. Den må du selv lægge råd med. Den her pæl ser faktisk meget fin ud. Selv barnet er også sådan helt mærkeligt. Men du skal holde dig væk, dit barn. Du skal langt væk. Jeg skal være væk fra den her village. Nu er det blevet nat udenfor. Wow. Det ser jo for vildt ud. Det er en eller anden. Det er 2 planeter. Hvad er det der? Hvad er det der? Nej. Der er nye monstre. Nej. Der er nye monstre herude. Hvad er du for en? Det skal jeg langt væk fra. Jeg skal ikke tage skade. Jeg vil bare have fundet nogle endermans. Det er en enderman, right? Og det er måske dumt at kigge på den allerede. Jeg har ikke lavet min base endnu. Lad min base. Nej. Han dræbte den for mig. Dropper den noget? Ja, vent. Der ligger en pearl der. Vi har fået en. Så er det bare 11 mere. Er det brød? Nej, hvor sjovt. Oh, yep. Og crafting table, det ser også dumt ud. Men jeg har fået 14 ender pearls nu. Hvad nu, hvis jeg kaster en? Så rør den der vej. Så er det bare ned her. Og måske skal vi lige have vandspanden frem. For det kunne være meget fedt ikke at tage fall damage lige nu. Men det er lidt svært at se. Ikke fordi jeg er tyk eller noget. Okay, det var måske lidt fordi jeg er tyk. Oh, sådan der. Oh, jeg tog ikke fall damage. Ja, det er super. Hvorfor er det så creepy? Den stronghold der. Oh nej, det er creepy. Oh, den er der. Nope. Nej, jeg skal ikke derind. Hvordan kommer jeg derind? Væk med den spawner der. De der silverfish der, de er der godt nok irriterende. Hvis vi nu løber hen og sætter en blok der, hopper herned, og så bare tænder alle dem her. Er jeg klar til at gå til Nether? Det er det godt nok overhovedet ikke. Vi smutter ind. Ej, det ser godt ud der. Det ser... Er der skyer? Er der skyer i end? Er det højlys dag i end? Siden hvornår er det blevet højlys dag? Nu har jeg det faktisk meget fint ved at være i end. Lille problem. Jeg kan ikke smadre dem der, uden at tage dem, altså tage skade. Det kan jeg seriøst. Jeg ved ikke, hvordan det er muligt, selv hvis jeg stiller mig så langt væk som muligt. Se sådan der. Vi tog ikke noget skade, men vores mand sådan vibrerede. Okay. Hvis vi ikke tog skade der, så tager vi nok, så vi nok en lille smule skade her. Nej. Prøv at se det her. Hvad er det her? Er det end? Okay, det ligner faktisk lidt mere end. Wow, hvad er det her? Der er ingenting her, men det ser ud som om, der er en hel masse blomster. Det her, det er en enderpøl, og det her, det er en ender eye. Hej, manden er ender. Det ser godt nok cool ud. Jeg tænker måske, vi kan lave den regel, at hvis jeg ikke tager noget skade, altså ikke mister nogen hjerter, så tror jeg godt, vi kan lave som om, at jeg ikke tager skade. For ellers, så er det umuligt at klare end. Med mindre vi kan lave sengen. Farm kommer ned nu. Farm kommer ned nu. Så tænker jeg bare, at vi gør sådan her. Så gør vi sådan her. Og. Yep. Sådan der. Yep. Og. Nope. Og det tænker jeg er en meget god slutning. Hvis I kunne lide videoen, husk at smide et like og subscribe til min kanal. Og så ses vi bare til næste video. Hej.